grunden til, eller Dodge, som man nok har hørt, jeg har nok ikke hørt det, fordi vi har ikke rigtig sejt til nogen. Vi leder efter nogle nye, hvad skal man sige, medlemmer. Og vi har fået fat i en, og han kommer her. Goddag og velkommen. Hvad hedder du? Jeg hedder Benny Olsen. Benny Olsen. Jeg har også spillet fodbold lige herovre. Og hvis den lige over, det er så Brøndby, vil jeg sige. Hvad er dine egenskaber? Jamen altså, mine egenskaber, det er, at jeg ved ikke om I kan se det, jeg har sådan rollespil på. Jeg spiller rollespil, og hvad hedder, jeg kan lige finde min skede til en burpil. Og mine egenskaber, det er rollespil, blandt andet, så er der også Jackass. Okay. Og jeg har været statist til Jackass. Okay, ja. Hvorfor vil du gerne være med i Lot Lot Production? Det er jo fordi, at, at jeg altid har været glad for tv og så videre, og jeg tænkte på, om du kunne tage med bestikkelse. Nej, ja, det tager vi nu kameraet. Ikke ruller. Du ruller heller ikke? Nej, okay, vi kører. Ja, vi kører, men du ruller ikke. Det er også bare sjovt. Hvor lang tid du godt kunne tænke dig at arbejde for Lot Lot Production? Lad mig nu se. Lige siden det startede, så det har været i cirka 2 uger siden. Nej, fordi Lot Lot Production er comedy jo. Er det ikke? Jo. Eller hvad? Jo. Sådan lidt midt imellem. Vi har eksisteret 2 måneder siden. Okay. Sådan cirka. Men jamen, jeg har så ønsket mig det i 3 dage, siden jeg så auditions. Så det har været rigtig lang tid også for mig. Har du stået lang tid i kø for at komme ind? Hvad? Har du stået lang tid i kø for at komme ind? Der var ikke nogen kø. Det var. Jeg kunne bare gå ind. Not that bad. Vi har også haft mange i dag, så. Nej, egentlig ikke. Der stod 5 derude, og de var sådan nogle. Ja, det står bare her. Du har fået et job her i Lotto Production. Hvad skal det være? Du skal være interviewer, og du skal være med til en masse film. Okay. Velkommen til. Du skal bare skrive under en kontrakt, så får du job. Velkommen til. Jamen, så siger jeg tak, og så siger jeg. Vi ses derude i stuerne, haverne, værelserne. Badeværelserne. Bling, bling. Hvor er nu sidder? Vi ses. Hvad med de penge der? Ja, den får du. Den her. Så kom, find ud af det. Goddag, så velkommen. Ja. Vi er tilbage på auditions, og hvem er det, vi har med os her? Du har Mogens. Du hedder simpelthen Mogens? Ja. Okay. Det er Mogens. Han har styr på tøj og dyr, og du skal simpelthen være vores tøj- og dyr-ekspert. Det vil sige, at du skal gå ind. Er der noget galt? Nej. Okay. Du skal simpelthen gå ind, og du skal så vurdere, at folk de er grimme, og skal give noget tøj på. Ja. Ja. Men det er egentlig ikke for at fornærme dig, men jeg synes, du har en rimelig grim stil, sådan. Det er meget god, ja, det er en. Jeg ved ikke, om I lige kan se det, men prøv. Jeg har ligesom lavet en uden mustache grå. I hvor lang tid, så? 3 år. Altså, sæt dig. Det er mig og en, der hedder Hats. Vi har en konkurrence. Okay. Jeg har mest mustache. Okay. Jamen altså, er det ham mustache? Er det ham med Jarlard Batva Hatcha, vi allerede kender? Det er simpelthen ham. Ja. Men jeg kan sige til dig, du kan ikke få jobbet, men du må meget gerne hilse Jarlard Bat ud af mit studie. Okay. Mogens, mine damer og herrer. Mustachen. Goddag, hvad hedder du? Jeg er Dennis! Hej Dennis, hvorfor du kom til vores audition i dag? Fordi jeg er meget fejl med det her emne! Hvor langt er du at arbejde med emnet her? Jeg arbejder i noget, der hedder radio! Jeg kan en radio, har du arbejdet med? Jeg har også været en
en musical! Okay, vi har jo faktisk... Ah! Vi sender jo faktisk LOL radio over Counter-Strike, faktisk. Kunne du godt tage et arbejde der? Det vil jeg meget gerne! Så du får jobbet, sgu. Bare slap lidt af, når det er. Dennis, nyheder for LOL radio. Starter fra morgen til 10. Har vi kommet til at høre i morgen. Godt, Dennis. Skal du skrive en kontakt?